Rater valgfag på gym, som en, der kigger ud med gennemsnit på 12,0. Første fag op i dag, det er dans. Hvis du har en god rytmesans og er god til at danse, og nej, her taler jeg ikke om de gode moves, du laver på floor kl. 1 om morgenen, så tror jeg, det er virkelig fedt fag. Men hvis du som mig ikke har nogen rytmesans, og de moves, de er altså bare ikke fede, når det ikke er på floor, så tror jeg, du skal lade være med at tage det fag. Dans får derfor herfra en 6 ud af 10. Anden fag op i dag, det er psykologi. Jeg havde selv psykologi, og synes, det var et virkelig interessant valgfag, hvor man også lavede ret mange fede forskellige ting. Det eneste var, at der var ret meget pensum og ret mange lektier, så det var ret svært at holde overblik over det hele. Heldigvis findes psykologi i gymparken hos Alice. Den indeholder et overblik over hele pensum, 12-tals noter, en chat baseret på dit pensum, og basically alt, der skal til, for at du kan fortælle psykologi. Så det er betragtning, så får psykologi en 7 ud af 10 herfra. Tredje og sidste valgfag i dag, det er filosofi. Personligt var det et valgfag, jeg ret godt ville have haft, men jeg havde simpelthen ikke mulighed for at vælge det, fordi jeg også ville have erhvervsøkonomi og psykologi. Det er et ret fedt fag i det, at man får lov til virkelig at sidde og bearbejde og tænke tingene igennem. Og i hvert fald på mit gymnasium var det også meget chill, selvom der selvfølgelig også var meget læsemateriale og meget man skulle forstå. Heldigvis så findes filosofi også i gymparken hos Alice. Filosofi får derfor også en 7 ud af 10. Hvilke valgfag skal jeg rate næste gang? Skriv du meget gerne noget i kommentaren. Tusind tak fordi du har set med den video. Må du have med testdag derude. Vi ses.